Jeg vil simpelthen bare gerne fortælle eleverne om, at vi mennesker, vi har været på den her jord i 200.000 år, og i alle de år, så vidt man overhovedet ved, der har vi lavet musik. Vi har slået på kroppen, vi har danset, vi har slået på hinanden, vi har slået på ting, vi fandt i vejkanten. Vi har lavet vores egne musikinstrumenter, og selvom musikken i dag er med sådan et symfoniorkester, som kommer til at sidde her, er anderledes, så er musikken inde i mennesket fuldstændig den samme. Velkommen til koncert her i Alsham med Sønderjyllands Symfoniorkester. Det her er forfar eller formor, hvordan du vil til alle strengeinstrumenter her i orkestret. Nu ved jeg, hvordan jeg kan få den her elastik til at sige mere end den gjorde nu. Jeg lige nakken på her og trækker. Hvis I ikke kan få den til at sige noget, kan I lige flinde lidt mere. En af de enkleste måder at lave en lyd på, det er at tage sådan et stykke A4-papir her, og så folde det en gang, og lige sørge for, at kanterne er fuldstændig jævne. Og så tage det op til læberne. Det er jo ikke nogen køn lyd, men det er den lyd, som træblæserne bruger på at lave deres lyde, altså klarinetterne, fagotterne og oboerne. Og så i hånden, så han hæver fingrene på klapperne, så giver røret potentielt kortere og kortere og kortere. Det vil sige, at der bliver mindre og mindre plads, højere og højere, færre følger eller